Hej så YouTube. I dag skal vi kigge på Lego The Hobbit, Bilbo Baggins hus. Vi starter med figurerne. Her er Balin. Bofur. Bilbo. Gandalf. Bombo. Dvalin. Og Dvalins kæmpe hammer. Så kigger vi lidt på huset. Her har vi forhaven. Her ser vi den store runde dør fra de kendte film Ringenes Herre og Hobbiten med et lille F. Her har vi et vindue og et andet vindue, og så et sidevindue her og et sidevindue der. Lad os lige løfte taget væk og se det indefra. Her har vi hans røde bog, hans brev. Her er hans spisebord, nogle kort, hans hjembragte ting fra hans rejse og en dragkiste. Der er også et lille køkken her, og der har vi døren. Her er et par fliser. Farvel YouTube! Ses næste gang!